Velkommen til min lille video om fokusstacking med Photoshop CS5. Fokusstacking med Photoshop CS5 kan gøres både automatisk og manuelt, eller man kan vælge at kombinere de to metoder i tilfælde af, at man har behov for det, og det kan man nogle gange få, hvis den automatiske metode måske ikke lige var 100% i orden. Automatisk fokusstacking virker bedst med billedsæt, hvor motivet det ikke ændrer sig fra billede til billede, eller i hvert fald næsten ikke ændrer sig. Og den manuelle fokusstacking er metoden, man typisk skal bruge, hvis man for eksempel har 5 billeder af en flue, hvor den har flyttet et ben eller drejet et følehorn ind imellem billederne. Det er dog ikke altid et problem at bruge den automatiske metode alligevel, men det afhænger lidt af de enkelte billeder og de enkelte billedsæt, man bruger. I den første video der vil jeg vise, hvordan jeg bruger Photoshop CS5 til automatisk fokusstacking ved hjælp af Photoshops indbyggede funktioner, og jeg vil også komme lidt ind på, hvordan man laver enkelte manuelle rettelser til de stakkede lag, fordi det er der altså som sagt behov for af og til. Det er ikke altid der, men der er af og til behov for det. Jeg vil også lige nævne, at da det jo er en video, så kan du til enhver tid trykke på pause, hvis du har behov for det, eller du kan gå tilbage, hvis der er noget, du lige vil se igen. Men lad os nu komme i gang. Jeg vil lige lukke min præsentationsbillede først. Det første jeg gør, det er, at jeg går ind og finder de billeder, som jeg skal bruge til selve stackningen. Og som tv-kokken, så har jeg selvfølgelig snydt lidt og været inde og finde 4 billeder, som jeg synes er brugbare til det her eksempel. Jeg bruger altid RAW-format, fordi RAW-formatet har flere detaljer. Der er ikke noget komprimering i det, så det har faktisk alle de detaljer, som der er lukket ind over sensoren. Jeg går op og åbner billederne på nøjagtig samme måde, som man normalt gør. I det her tilfælde kan I se, at jeg har nogen, som Adobe Camera Raw allerede har været inde i, og det er de billeder, jeg ligesom har været inde og finde til eksemplet. I det her tilfælde er det 4 billeder, jeg har valgt, fordi at jeg synes, at lave eksempel med 2 billeder, det er måske lige fattigt nok. Når jeg vælger at åbne et RAW-billede, eller et RAW-format, så kommer Adobe Camera Raw automatisk op. Og i det her tilfælde, fordi jeg har haft markeret 4 billeder på forhånd i selve fildialogboksen, så er der også 4 billeder herover i venstre side af RAW-converteren. Det allerførste jeg gør, inden jeg foretager mig noget som helst i RAW-converteren, det er, at jeg sørger for at klikke Select All, sådan at alle rettelser og tilføjelser, jeg laver til RAW-converterens indstillinger, de bliver tilføjet samtidig til alle 4 billeder, så jeg er sikker på, at alle 4 billeder kommer ind med nøjagtigt samme indstillinger. Det er vigtigt, fordi at når man laver fokusstacking, så bliver der lavet det, man kalder sømløse overgange på billederne, eller mellem de forskellige lag, og derfor er det vigtigt, at farver og lignende bliver konverteret rimeligt ens. Jeg har nogle faste indstillinger, som jeg vælger at bruge. I har muligvis jeres faste indstillinger, som I ønsker at bruge, og det skal I selvfølgelig gøre, som I nu engang altid har valgt at gøre. Nu vil jeg ikke lave så mange justeringer til det her RAW, da det jo kun er et eksempel, jeg skal lave for videoens skyld. Så jeg laver sådan en meget hurtig indstilling. Nu klikker jeg så Open, og det gør jeg selvfølgelig med alle 4 billeder valgt stadigvæk. Eller Open Images. Og som altid, når man åbner et billede i RAW-converteren, så kommer det ind som et Photoshop-dokument. Og i det tilfælde kommer alle 4 billeder selvfølgelig ind som Photoshop-dokumenter. Og når de er inde, så kan I se, at der kommer nogle billeder ind, som har skarpheden forskellige steder på selve den flue, som jeg har valgt her. Nu prøver jeg at skifte over til det første dokument, den har åbnet. Der kan I se, for det første er det kun hernede omkring dens snabel, som den bruger til at suge nektar med går ud fra. Jeg er ikke nogen insektekspert. Og på de efterfølgende billeder kan vi se, at fokusen flytter sig en anelse fra billede til billede, og det er jo ligesom hele ideen i fokusstacking. I kan også se, at der er meget stor forskel på, hvor insektet befinder sig i billedet. I det her tilfælde, der gør det ikke noget, fordi at insektet faktisk har
stort set samme fysiske positurer, og derfor så vil det ikke genere en automatisk fokusstacking. Det næste jeg gør, når alle billederne er inde, selve billederne retter jeg ikke i. Jeg gør ingenting overhovedet i de originale billeddokumenter. Men derimod, når alle 4 billeder er åbne, som de er her, går jeg op under File, og ned i Automate, og ned i Photomerge. Photomerge er en funktion til at tage forskellige billeder og lægge sammen til et dokument. I det her tilfælde, der skal vi bruge den med nogle indstillinger, som i øvrigt er de samme indstillinger til automatisk fokusstacking, uanset hvad, og det er altid Layout, Auto, og man fjerner den, der hedder Blend Images Together, for det vil vi ikke gøre endnu. Så alle checkbox hernede skal være tomme, der må ikke være noget i. Og klikker man Add Open File, så tilføjer den automatisk alle de her 4 billeder, som er åbne i Photoshop editoren. Når det er gjort, så er det sådan set bare at klikke OK. Det der sker nu, det er, at den lægger alle billederne sammen til 4 lag i et nyt dokument, som den har oprettet. Og samtidig så gør den faktisk også det, som I kan se allerede nu på skærmbilledet, at den har strukket og pint selve lagene, og det har den gjort for at få dem til at passe sammen oven på hinanden. For som I lagde mærke til i de 4 dokumenter, så var de jo ikke lige ovenover hinanden, eller insektet, fluen i det tilfælde, var ikke nøjagtigt samme sted i billedet hele tiden. Hvis man går ned, det er det allerførste man gør, når man har åbnet, eller når man er inde i selve det nye dokument, hvor alle lagene er kommet ind. Det allerførste man gør, det er, at man tjekker, om de 4 fluer, kan vi vist godt kalde det her, er på samme position, og det er de, som I kan se her. Når det er gjort, markerer dem lige igen, vælger man alle 4 lag på en gang. Det gøres ved, at man markerer det øverste lag, holder Shift nede, imens man klikker på det nederste lag. Så bliver alle 4 lag valgt på en gang. Derefter går man op under Edit og klikker på Auto Blend Layers. Og her er det meget vigtigt, at man altid sørger for, at checkboxen Stack Images er markeret, og at der er en afkrydsning i Seamless Tones and Colors. Seamless Tones and Colors er den, som gør, at selve stackningen vil lave det, der hedder sømløse overgang, altså så man får usynlig overgang mellem de forskellige lag. Herefter klikker man OK. Og det den gør nu, det er, at den er i gang med at beregne, hvad for nogle skarpe områder den skal bruge for hver billede, og i forbindelse med det vil den oprette nogle masker på hver enkelt lag, hvor den så masker det væk, den ikke skal bruge, og masker det ind, som den skal bruge. Det kan tage et lille stykke tid, alt afhængig af hvor mange billeder man har, og i det her tilfælde tager det altså også lidt ekstra tid, fordi jeg har videosoftwaren kørende samtidig. Som I sikkert ved, så er det ikke sikkert I ved, men det er der måske nogen af jer, der ved, så i Photoshop lag, eller masker til Photoshop lag, de har kun sort og hvid farve, som I kan se her. Den sorte farve betyder, at det pågældende område i selve laget er usynlig, og den hvide farve betyder, at den er helt 100% synlig. Og som vi kan se, hvis jeg prøver at gøre de 3 øverste lag helt usynlige, så det nederste lag kan vi se, at det hvide område hernede, det er også det, der er synligt i selve laget. Og det er det, den har gjort ved samtlige billeder. Den har fundet det skarpeste område ganske enkelt fra hver enkelt af lagene. Som I kan se nu, så er alle de skarpe områder lagt sammen til et billede. Og på nuværende tidspunkt har vi faktisk gjort, hvad der skulle til for at lave vores automatiske fokusstacking. Jeg vil på nuværende tidspunkt anbefale, at man lige gemmer sit dokument. Og det vil jeg til at nu gemmer jeg det bare som test PSD, og jeg gemmer det som Photoshop dokument, fordi så kan jeg altid rette i det senere. Nu er vi faktisk dertil, hvor vi kan sige, nu har vi et færdigt resultat, som vi kan arbejde videre med den almindelige redigering, vi normalt gør på vores billeder. Der er dog en lille ting, og det er det, som jeg også nævnte, jeg vil komme lidt ind på, og det var de manuelle rettelser, fordi hvis man
zoomer ind på det her billede, kan man sikkert godt se, at her omkring, der er der nogle fejl. Den fejl er mest sandsynligt kommet af, at lagene ikke er 100% i overensstemmelse med hinanden, altså de ikke er justeret 100% i overensstemmelse. Og man kan se her, at det er lige nøjagtigt der, hvor de to lag de mødes. Det er jeg ikke tilfreds med selvfølgelig, så det vil jeg godt gå ind og rette. Det første jeg gør, det er at finde ud af, hvad er det for en af lagene, jeg skal tilføje på, og hvad er det for en, jeg skal fjerne på, for det skal jeg nemlig gøre. Jeg skal fjerne fra det ene lag og tilføje på det andet. Og men normalt, vil jeg sige, kan man også gøre det omvendt, alt afhængig af, hvad for et billede, der ligger øverst. Hvis nu at det lag, der skal tilføjes på, det ligger øverst, så behøver man faktisk ikke at fjerne noget fra det nederste. Så kan man nøjes med at tilføje på det øverste. Men en god teknik, det er, at man bare vender sig til at tilføje på det ene og fjerne på det andet. I det her tilfælde kan man se, at det øverste, der har den kun brugt meget lidt fra det øje her, hvor der er en fejl på. Så det vælger jeg at sige, det vil jeg have væk, og så vil jeg bruge det fra det nederste, hvor resten af øjet faktisk er på. Den smule forskel af skarpheden vælger jeg, altså det betyder ikke så meget, som det gør for mig, at der er en så stor fejl. Så det jeg gør, det er, jeg fjerner det fra det øverste herop ved at gå op og vælge Brush Tool og vælge en størrelse i min pensel, som er til at arbejde med, uden det tager alt for lang tid. Det er ikke noget, der er så stort et problem egentlig at lave det her. Jeg vælger også lige, inden jeg gør det, og så lige gå op i en lidt større forstørrelse, for eksempel 100% som her. Tilbage til brushen. Det jeg så skal sørge for, det er, at nu er det jo sådan, at jeg skal fjerne det her. Og da jeg fortalte jer før, at sort, det bliver usynligt, så skal jeg sørge for, at det er den sorte farve, der ligger øverst, og det kan jeg gøre med den her op, som er den, der hedder reverse penselfarve, eller omvendt penselfarve til det modsatte af, hvad der ellers er. Den skal helst være sort, og når den er sort, så kan jeg gå ind her og fjerne. Og jeg skal selvfølgelig passe på med, hvor meget jeg fjerner. Jeg vil dog lige, inden jeg går videre, huske at fortælle, at indstillingerne for min pensel er, at størrelsen, det er afhængigt selvfølgelig af, hvor stor en størrelse man skal bruge. Det kan være meget individuelt. Men det, der hedder hardness, sætter jeg altid til 0%, fordi det laver nogle lidt pænere overgange. Videre med den her lille del. Det jeg gør her er sådan set, at jeg fjerner hernede til, ikke helt ud til, for det er ikke nødvendigt. Jeg gør ikke noget, der er en lille smule af farven. Og så går jeg ned på det nederste lag og hiver det frem igen, og sørger for, at laget er markeret, og vender min pensel om til den hvide farve igen. Så nu maler jeg faktisk fra det nederste billede, maler jeg lige pludselig det originale øje ind igen. Og det gør så, at vi får fjernet den fejl, som var der. Sådan. Og dermed er fotostakningen færdig. Jeg vil selvfølgelig anbefale jer at forsøge det her nogle gange. I langt de fleste tilfælde, der er den sidste manuelle rettelse her, den er ikke nødvendig, men i nogle tilfælde, der er den nødvendig. En lille sidste ting, jeg lige skal ind på, inden jeg afslutter helt for den her gang, det er, inden I laver beskæringer, og inden I laver skalering af størrelsen, der skal I huske enten at flatten image, eller at kopiere alle de her lag ind til et lag. Jeg bruger altid flatten image. Der findes også den anden mulighed med, at man trykker Shift, Ctrl, Alt, E, og så opretter man et nyt lag ud fra de eksisterende lag. Jeg vælger at flatten image, og i det her tilfælde kan jeg så gå videre med den almindelige redigering med skarphed og så videre. Jeg siger tak, fordi I lyttede med og kiggede med. Jeg håber, I vil få udbytte af det, jeg har lavet. Og i min næste video, der vil jeg vise, hvordan jeg bruger Photoshop CS5 til manuel fokusstacking, som er en lille smule mere avanceret, og også tager længere tid at udføre. Men jeg håber, at det vil være brugbart for nogen alligevel. Held og lykke!